Ja, noch. Ja, das geht. Wo er wie hin? Das siehst du, der Husker, der war. Ja, also. Also, was für? Nein, Husker ist nicht fliegt. Wie die startet nur Minecraft. Ups. Den Bruder. Ah! What? Hä? Hey. Da ein Flecke 3 hat, Leute. Das war der Kill-Fien. Na, ja, Flecker Linie 3. Für die Kill die Minecraft. Starter. Haben wir noch einen Champ, das ist mhm. Ich hoffe, dass wir finden einen Champ und spielen. Da war es nur, da war der Kammerland, jeg ved ikke, der var nogen af os venner, der har hjulpet os, og de har fået, at de har lavet et land, så ude i vandet nogle steder, der er der sådan nogle stenting. Og i de stenting, der er der en kiste, og i de kister, der er der ting. Det er nogle af os, at det. De har lånt min computer, så har de lavet sådan noget. Ja, de har været inde igennem. Der er lige nærmest med Skype. Hvad er det? Åh, jeg skal ikke for godt offline, så. Nå, Det må jeg lige undskylde. Ja. Det var ikke. Hey, jeg har fundet en. Har du fundet en kist? Var der ikke stik rundt om den? Nej. Jeg var også ude at finde noget. Jeg kigger hele den her sø igen. Nej, men jeg tager bare en. Det vil jeg bare en lidt. Nå, jeg glemte mig selv. Grunden til, at det ikke ser brugt, det er fordi, at man finder også brugt ting. De har været som sagt, at jeg var rundt og hakket med dem lidt. Ja, det er nok de derfor, der var noget, der var hakket lidt. Det er nok igen to tæt på, hvor det var, man startede. Det var det, der måde. Startede jeg ikke for noget. Der er sten her. Det kan være, at det er sådan en af de der, der dør. Jeg fandt en kiste. Fedt. Jeg fandt en anden. Den har de puttet sten rundt om. For at gemme den lidt. Hvorfor gerne? Den er lige her. Her. Kan du mig? Hvad er der i? Jeg har fundet stentools. Og trætools. Og fedt. Sand, sugarcane. Rå svinekotlet. Stæk svinekotlet. Ungt. Mørkt. Træ. Så. Jeg tager det kiste med sten. Den behøver jeg ikke. Jo, måske til en ovn. Men der var desværre ikke nogen økse i min. Duftet. Jeg må lige håbe, vi finder nogle flere af dem. Ja, vi har fundet ud af, hvordan man laver et profilbillede og sådan noget. Jamen, det ved jeg ikke. Vi prøver, men hvis vi ikke gør det, så please don't hate. Og hvis I ikke er tilfreds, fuck det. Vi... Dislike. Det er ligesom lagt gang med det sted. Vi tager imod alt, altså vi er glade. Vi er glade for det, vi laver. Vi synes, det er sjovt, hyggeligt. Plus, vi har fået en måde at stille, eller Andreas har fundet en måde at stille mobilen på. Så vi får optaget så meget som muligt af skærm. Det kan være, at jeg lige misser noget her på toppen. Ja, lidt oppe i toppen, og måske fordi den er lidt skrå, fordi det var den eneste måde, vi lige kunne få den stillet på. Nå, der var jo dit fede du. Og det sjove er, at det er faktisk en oplader. Det er en oplader, en gammel oplader, som vi har brugt til at stille den i. Sådan lidt. Nå, vi skal i gang. Ja. Jeg fik kun 7 stykker sten, det er ikke nok. Okay, skal vi over til det bjerg, der er over mig lidt? Ja, det kan vi godt. Jeg håber, at finde noget iron. Ja, et iron, det kunne være fedt. Jeg ved ikke, hvorfor man finder næsten ikke skid af det mere. Jeg bliver meget andre, jeg kan bare flække. Nej, jeg har fundet lidt. Nå, hvis I undrer, jeg var ved AS, det står for i vores navn. Andreas. Og Søren. Og Søren. Jeg ved ikke, jeg er for en gris. Hvad? Jeg ved, jeg er for en gris. Åh, fucking creeper pee. Pie. Ej, så er der 3. Oh my god, de kan... Run, de dør. Nej, de ved ikke. De dør. Nå, gud gør jeg til at prøve. Nå, vi håber, at I får det sjovt med at se vores video. Og faktisk kaliber! Fuck, der kommer kraften ind. Creeper mere? Er creeper? Jamen, jeg har en rum, der er fucking glad lige nu. Ja, der er en witch. Fedt mig. Fuck, en creeper mere!
Jeg æder lige hurtigt noget zombiekød, som jeg dræber. Er det lækkert? Ja. Er zombiekød lækkert? Jeg har en grab. Jeg har ikke engang grab. Witch bitch. Hvad fik jeg ud af witchen? Ikke en skid. Witch. Ej, det er nederen. Jeg får ikke noget ud af over. Nej, det er tid. Hvad? Og hvis du ikke kan se det, så går der 20 sekunder nu. Til så bliver vi nødt til at stoppe, fordi så er vi, ellers er vi bange for, at den... Nej. 20 sekunder til at dø. Altså, det er... Nå, sult. Nå. Så med 20 sekunder tilbage i videoen, men jeg kigger bare lige, og så synes jeg, der stod et kvarter. Tak. Hvad er det, der er hungrig. Jeg synes bare, noget rødt svin kan blive. Fordi... måske kommer der en en video op meget snart, fordi vi skal sove sammen, så vi laver Mio til jer. Ja, ja. Og det er sådan, at der var nogen, der var playlists nu. Playlist, det var Martha nu af. Ja. Fordi jeg er en kloge. Løgn. Løgndetektor. Vi... Jeg søger efter løgndetektor. Bip, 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 bip. Så er han fundet. That was true. Jeg sagde, det var dig, og så siger du, det er rigtigt. Ja, og det var rigtigt, det sagde jeg. Oh my fuck. Op og ned med mine store bage. Ej, vi skal altså bo heroppe. Jeg bor på bjerg. Op bjerg. Fucking pig. Altså en gris. Det lød fandme da forkert. Ja, det er ikke min skyld. Nu er det. Din mor. Min mor. Nej, stop. Er nice. Nå, I må rigtig godt skrive i kommentaren, så lykke til min mor, fordi hun er første dag i dag. Ja. Yeah. Skriv happy, og hvis I ikke gør det, så... Happy mama. Så bliver I nødt til at abonnere, hvis I ikke allerede gør det. Vi har 0 abonnenter, det er så sørgeligt. Altså lige nu har vi 0 abonnenter, da den her video kommer ud. Så I skal please abonnere, så vi bliver fucking happy. Hvis vi er meget... Sådan der, håber jeg. Jeg prøver lige at justere lidt. Fucking ud. Sådan. Jeg mangler kul. Vi har faktisk fået meget. Det er kun lige det her hjørne, vi ikke kan få. Fæ-man. Det er bare job. Nu nede i kommentaren, så please skriv Fæ-mans bag. Jeg har fået en kul. Har du fået en kul, der også? Har du en kul? Jeg er træn. Jeg har lige fået en grot. Kør for! Grise, kør for! På startbundet. Okay, nu hopper jeg ned. Yeah! Surprise, motherfucker! Nej, jeg overlede. Så er det der, hvor du dør. Det gør jeg ikke. Ej, men så er det der, hvor... Jeg dør ikke, hvor. Du er fandme svært og fedt. Jeg kan snart lave en seng. Det kan jeg allerede. Ja, det er fucking ligeglad. Jeg flækker køret dagen lang. Jeg flækker linser dagen lang. Du kan ikke synge. Jo, jeg kan. Nej! Ups. Det må I undskylde. Meget. Mine gode venner. Er de gode venner? Ja, selvfølgelig er det. Især hvis de abonnerer på os. Og hvis de abonnerer på os, så bliver jeg altså kaldt gamer. Fordi vi hedder Gaming Mix. Ting, ling, ding, ding. Så derfor, hvis I abonnerer på os, så bliver jeg altså kaldt... jeg er forgiftet. Please, jeg dør det her. Nej, for fanden. Jeg gider ikke at dø nu. Kan man ikke dø? Ja, det kan man.